Hej alle sammen. Vi vil lige vise det her super flotte understel, der er lavet til et spisebord. Kunden var i går eftermiddags ned og hente det nede ved smeden, og kom efterfølgende ud til os med det. Vi har så malet det her til formiddag i vores hvide NCS 1000 farve. Det er et rigtig fint og flot arbejde, den smed han har lavet. Kunden kommer her om 20 minutter og henter det. Så vi håber, de bliver godt tilfredse med det. Skal du også have med et understel til et spisebord, til et sofabord eller måske nogle stole, så kontakt os endelig på hhpowdertech@gmail.com eller find os på Facebook og skriv en besked derinde. Og man kan også gå ind på vores hjemmeside www.hhpowdertech.dk. Og der kan man selvfølgelig også sende en forespørgsel ind og se, hvad det er, vi går og laver. Kan I have en rigtig god lørdag. Hej.